Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Project Ozone Light-verden her. Der er nogle forskellige ting, vi skal nå i dag. Men jeg vil lige starte med lidt dårlige nyheder, og det er, at min Infinity-ko, som jeg renede med til Tom Knus, kom jeg til at slå ihjel, fordi at jeg malkede ham ved at højreklikke her. Og så nogle gange, så kommer du til at højreklikke med det samme på blokken bagved. Og så det der Infinium, det brændte ham af, og så droppede den der bøf der. Så den har så renamed til Tom Knus rester. Så vores Infinity Ko er væk, desværre. Men jeg nåede at få 12,4 spande af det der Infinity. Jeg håber, så må vi spare lidt på det. Men jeg har opgraderet mine tools hernede til at have Infinity Rods og andre steder, hvor jeg kunne opgradere det. Så hvis I prøver at kigge på deres... durability, prøv at se, 22.000. 22.000. 125.000 durability og 22.000, fordi jeg har opgraderet dem til Infinity Rods, så det er helt vildt. Lad os se, hvad laver den her. Den er i gang med at hælde et eller andet ud. Okay, jeg tænker i dag, jeg har udvidet lidt herover den her platform, så der spawner flere monster, og det der græsområde, så der spawner flere dyr, og jeg har så fået en Osmium Ko her, og jeg har fået en Witchwater Ko, som jeg også har malket nogle gange her. Det skal vi bruge på et tidspunkt til at lave... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Mycelium, mener jeg, vi kan lave ud af det. Og det kan man så sige, og så får man nogle specielle ting. Men nu prøver vi lige at gå i Nether. Og så ser vi, fordi herinde er der nemlig rigtig mange fede ressourcer. Og det vil også være godt at få levet vores tools op. Okay, lad os lige... portal. Straks lave et waypoint, så vi kan finde tilbage, når vi nu futter rundt herinde. Lad os prøve at se. Vi kan se her lige med det samme. Vi skal have noget af det her. Det er jo derfor, vi kom herind egentlig. Joink. Hvad var det? Der var lige noget netherkort. Så har jeg puttet en lapis på den her, så den er begyndt at få lock, og når du så miner med den, så bliver det opgraderet. Hvad var det her? Det var kobold. Det skal vi også finde. Og se lige herovre, der har vi faktisk diamanter. Sådan. Så der kan vi hente en masse gode materialer herinde. Her har vi jern, og der er noget lapis her. Jeg skal have lavet en magnet, og jeg har faktisk fået nogle ting til, at vi kan lave en magnet. Så lad os prøve at gå tilbage og gøre det. Herinde er der ressourcer over det hele. Alle de ressourcer, der er i oververdenen. Så her har vi her aluminium. Der er mere kobold, så mangler vi bare noget af det andet, som jeg kan huske, hvad hedder. Vi skal også bruge noget af det her. Fik jeg overhovedet noget af det? Jeg fik én. Okay, det var ikke meningen. Ups. Det var godt, vi ikke faldt ned i det lava der. Vi skal også se, om vi ikke får lavet en eller anden form måde at flyve i dag, og måske noget strøm. Lad os lige tage noget af det her, fordi jeg mener, man kan køre det her igennem en si, og så får man alle mulige rare ting. Hvad er det der? Soulstone. Skal vi bruge noget af det, tror jeg? Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det til. Vi kan tage lidt af det med hjem. Så må vi se, om vi får brug for det. Okay. Ja, der er ting over det hele. Lad os lige komme hjem igen, så vi kan kigge på nogle af de andre ting. Vi kan lige tage den der med. Kobold, det er altid godt. Før der var Carbon og Infinity, så var kobold det bedste. Så jeg tror, senere off-cam, så vil jeg gå herinde og hente en masse ressourcer. Fordi der er simpelthen så mange gode ting i Nether. Og den måde, du så får ressourcerne ud igen, hvis man kan sige det sådan, det er, at du tager det, du finder derinde. Lad os sige, at vi får det her Nether Diamond Ore. Så smelter vi det. Så har vi også lige noget netherrack der. Kom så. Smelt. Og en og to og en og smelt. Tada. Så får vi to af dem for det første. Så putter du dem ned. Og så miner du dem. Og så får du resultatet ud på den der måde. Så det er rigtig fedt. Jeg har fået noget... Jeg har slået en masse monster eller åbnet en masse af de der lootbags, jeg dropper. Og så har jeg fået fat i noget, der hedder... Prøv lige vent. Mana Steel. Jeg er sikker på, at jeg havde mere af det. Nu blev jeg drejet rundt her. Ja, vi havde noget mere derinde. Så skal vi også have en guld. Boop. Og vi skal have noget sand. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har. Jeg har 64. Vi smelter det bare lige. Sådan. Så kan vi lige lave dem her om. Jeg kan lige prøve at vise jer, at jeg har puttet en lapis på, og så har jeg så minet med den her hakke.
Og nu har den så log 25. Så selvom jeg kun har puttet 1 på, så har den fået 24 mere ved at mine med den. Så hvis vi bliver ved med at mine, så vil den level sig selv op. Det er rigtig fedt. Den har stadigvæk 4 modifiers, så vi kan stadigvæk gøre den unbreakable, næste gang den leveler op. Men den har så meget durability, det betyder nok ikke rigtig så meget alligevel. Lad os se. Nej, ikke den der. Der har jeg også puttet noget på, det så i sidste gang, og den har levelet rigtig meget op, fordi jeg har brugt den til at slås med monster hele tiden, så det er rigtig fedt. Lad os lige se, om vi får mere end 4 ud af det der. Vi fik kun 4. Det er okay. Vi skal lave noget, der hedder en magnet. Den her. Og den kan vi faktisk lave ud af mana steel. Se, så skal vi have glas og mana steel og jern og guld. Okay, så vi skal have det der. Hallo, kom ud. Så tager vi lige noget glas og jern. Det her. Jeg skal også lave et system, hvor vi kan have styr på alle de her ting. Okay, så vi starter med at gå herind, og så skal vi starte med at lave den der. Vi skal have en glas ting. Sådan en plade. Sådan. Whoop. En af dem her, og så tager vi den der. Vi skal kun bruge en. Og det der mana steel, det har jeg som sagt fået fra de der poser, når jeg har slået monster ihjel. Sådan. Og sådan. Så har vi en ring of maximization. Så hvis vi smider alt andet her, og shift højreklikker, den aktiverer bare sig selv. Jeg kunne åbenbart kun have en af dem på ad gangen. Men jeg ved, hvis jeg har et eller andet, hvis jeg smider et eller andet, så burde det blive hævet over til mig nu, fordi jeg har den der i mit inventory. Måske? Hallo? Nå, jeg skal have den på herinde. Det er ikke nok at gøre ved. Men nu dur den i hvert fald, så hvis jeg taber et eller andet, så bliver det hævet over til mig igen, fordi vi har den der ring. Måske. Sådan. Okay. Så skal vi... jeg skal ind og mine nogle flere ressourcer derinde, og så skal jeg have ryddet op her. Ja, det vil jeg lige arbejde på, så er jeg tilbage. Okay, så har jeg fået ryddet lidt op i mit inventory her. Jeg vil lige vise jer noget. Jeg har sat en lille maskine op her, der står og laver jord. Og den måde, den fungerer på, det er, at i de her hopbads her, hvis lige laver noget, den kan bruge, så har jeg fået sådan en Shears of Winter. Det er ligesom en Iron Shear, men den har ingen durability, så den går aldrig i stykker. Så lad os lige, vi får lige nogle blade, og så tager vi det her. Det var så den forkerte knap. Sådan. Og så får vi nemlig både blade og det her sawdust. Og det kan vi så bare smide i heroppe. Sådan. Og så futter det ned i de her barrels her. Og så bliver det taget ud og puttet ind i den her. Så det er bare en lille måde, at den kan stå og lave de her ting på. Så det vil jeg lige vise jer, at jeg havde gjort, så vi skal ikke bruge den der mere væk med dig. Så vil jeg godt i gang med at lave lidt strøm, så jeg tænkte en Stirling Generator, den er sikkert god at lave. Det er bare noget stone bricks, et par gears her, som er pinde og sten, og så en, hvad hedder sådan en, du skal lige gøre, vi havde også en quest for den. Okay, vi stiller den bare der, og så skal vi have noget kul i den. Jeg havde noget charcoal, jeg er i gang med at lave et eller andet sted der. Så kan vi smide den der i. Bup, sådan. Og så begynder den at stå og generere strøm. Den genererer ikke så meget, 30 RFPT. Men det er ikke så vigtigt. Vi skal bare bruge den til at lave nogle andre maskiner. Jeg vil nemlig gerne lave noget, der hedder en Wind Generator. Den her. Og for at lave den, så skal vi bruge osmium. Det har jeg fået, og den der ko har lavet det. Så skal vi bruge en maskine, der hedder en Metallurgic Infuser, hvor vi så putter redstone og jern ind i. Og så får vi nogle af de her materialer, vi skal bruge. Også dem her. Når vi har lavet den her, så kan den nemlig generere strøm til os. Så slipper vi for at gå og putte kul i den der. Men vi skal først lave den der maskine. En Metallurgic Infuser. Den her. Boop. Og der skal vi bruge... vi skal i gang med steel. Hvordan er det for noget? Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg laver steel, faktisk. En anden ting, nu kan vi gøre det, mens der er monster. Det er, at vi laver mig et ranged våben. Jeg er træt af at gå hen og smadre dem. Jeg prøvede med en masse forskellige de her knife blades. Jeg vil lave en shuriken. Jeg har prøvet at lave paper knife og carbon knife og kobold og bone knife blade. Men jeg prøvede alle mulige kombinationer, og den, der giver mest skade, det er bare at lave dem alle sammen til infinity. Og ikke nok med, at den gør voldsomt meget skade. Den har også helt vildt meget ammo. Prøv lige at se der. Så hvis vi lige laver den, så kan vi prøve at gå over og teste den her. Og vi kan nok ikke bruge den på de der ender, Johnny's der. Fordi de kan ikke lide, når man...
Den burde kunne slå alting ihjel på første slag her, fordi den gør 94 skade. Det er helt vildt. Så nu kan vi bare gå amok med den her. Så de der enderman, de til... Oh, shoot, der var en ko. Jeg ved ikke, om det var en god ko, eller hvad. Kan vi... What? Hvad laver han? Okay, jeg ved ikke, hvad der skete med ham. Så hvor meget brugte vi? Vi brugte 80 armor, eller sådan noget, 60 armor. Så det var ikke så slemt. Det var fedt at få lavet den, og så kan vi tømme alle de her poser her. Har vi fået noget andet? Jeg tror ikke, vi har fået noget andet. Så jeg vil lige finde ud af, hvordan jeg laver noget stål, og måske nogle andre ting, og så vil jeg komme tilbage. Men jeg vil lige vise jer, at jeg har lavet den der shuriken, at vi får lidt strøm i gang her, og så må vi se, om vi kan komme lidt videre. Okay, jeg har været i gang med at lave nogle maskiner her. Vi mangler lige at lave den sidste. Det skal være en alloy smelter. Machine chassis. Nej, ikke den der. Træsten skifter på den her måde. Vi mangler jern. Har jeg puttet mit jern fra mig? Det har jeg åbenbart. Sådan. Okay. Machine chassis. Boop. Og den der. Furnace, jern, cauldron og machine chassis. Sådan, så får vi en alloy smelter. Bob, den kan vi putte deroppe i. Og så er der en sagmill herover. Der skal vi lige smide det her kul i, fordi vi skal polarize det. Så kan vi tage det her polarized coal og putte ind i den her. Vi sætter lige den her på alloys. Og så kan vi smide kul og jern ind i den her. Er det ikke rigtigt? Hvorfor ikke... what? Jeg synes lige, jeg havde fundet ud af, at jeg kunne lave steel på den måde. Det her, steel ingot, alloy smelter, jern, pulverized charcoal, og det her, det er ikke kul, det er ikke charcoal, nis, okay, jeg vidste ved at lave noget her, så har vi noget charcoal der, så kan vi lige smide, kan jeg bruge det der, det kan jeg ikke, jeg får nok brug for det der senere, men så skal vi pulverize charcoal åbenbart, okay, lad os se om det hjælper, sådan, og det skal ind i den her. Måske. Skal der måske mere end en ind i? Jo. Skal den bruge mere end en? Hvorfor vil det her ikke du? Alloy smelter. Iron. Nå, vi skal bruge 8 af dem. Hold da op, vi skal bruge 8 for en. Okay, så laver den en stål. Det er derfor. Okay, okay. Så har jeg også lavet batteri herovre, så vi kan opbevare noget af det strøm, vi ikke bruger. Så jeg skal lige lave noget charcoal, så skal vi lave noget mere, så vi kan lave noget stål. Men, inden vi gør det, så har jeg nogle af de her carbon ingots her. Og den kan vi nemlig bruge til at lave noget spændende. Så hvis vi lige tager en carbon, de har nemlig noget, der hedder en carbon jetpack herover. Prøv at se her. Der skal vi bruge den der. Det er 5 af de her. Så skal vi bruge dem der. Der skal vi bruge blaze powder, det har jeg her i. Det har jeg fået ved at sige nogle af de der ting tidligere. Så. Sådan. Og så burde vi kunne lave en carbon jetpack nu. Yes. Den har ikke noget strøm, og det er egentlig derfor, jeg lavede det her batteri her. Så jeg kan smide den her ind i. Så kommer der strøm ind i den. Den kan ikke have ret meget strøm, 400.000. Men det burde være sådan, at hvis vi tager den på nu. Det her, det er bare random armor, jeg har fået ved at slå monster ihjel. Vi skal ikke gemme den her. Så burde jeg kunne... Ja, se, nu har jeg, hvad hedder det, Creative Flight med den her Carbon Jetpack. Men den holder ikke ret lang tid. I kan prøve at se, hvor hurtigt den brænder det her af. Så når du så lander, så stopper den med at bruge strøm. Så nu har vi i hvert fald Creative Flight, men ikke i ret lang tid. Det vi så kan gøre, der er der et eller andet battery. Det der, tror jeg nok. Vi kan opgradere det. Godt, hvis vi laver et basic battery, skal vi have 2 af dem her og en block of redstone. Men jeg har kun 2 redstone tilbage. Så det er ikke nok. Prøv lige at vente, hvad sker der her? Vi skal lige have noget af det der derinde i. Og så skal vi have... Vi skal lave en masse charcoal. Sådan. Godt. Jeg vil lige arbejde lidt videre på det her, se om vi kan få det der stål lavet. Så skal vi i nether for at se, om jeg kan finde noget redstone dernede. Eller så skal jeg til at sige, det gider jeg faktisk ikke. Jeg vil hellere i nether og lede efter redstone. Så fandt jeg endelig noget redstone her. Lad os se, hvor meget der er. Der var 4. Det er ikke meget. Jeg er nede og hente nogle forskellige ting herinde. Hvad er det herovre? Lapis. Okay. Jeg fortsætter bare. Jeg vil bare lige vise jer, at du kan altså også finde redstone hernede. Sammen med alle de andre gode ting. Der er rigtig mange gode ting herinde. Hvad var det her?
Det er nether. Oh, shoot, no. Åh, oh, godt, jeg kan flyve. Spis. Okay, det her det er ikke så godt. Let panik på stedet. Det var ikke meningen, det der. Kan vi lige lande? Sådan. Og så... Nej, nu skal jeg ikke dø. Okay, godt. Det var godt, jeg kunne flyve. Jeg kom til at vane mine. Det var ikke meningen. Nå, lad mig komme ud herfra. Okay, så får jeg lavet flere ting her. Lad os lige se. Vi skulle bruge et batteri. Der skulle vi bruge en af de her klumper af dem her. Så kan vi tage det der ud. Og så skulle vi have to af dem her med en redstone ting ovenpå. Den kan så holde 400.000. Det er det samme, som der er i batteriet. Men det kan vi opgradere, hvis vi tager de her. Vi har det herinde. Så skal vi have de her carbon rods. Så skal vi have emerald bits, diamond, gold, iron, lapis, redstone. Og der skal vi så have to af dem her. Og der skal jeg have alle de her ting. Emerald, jeg har også emerald herovre. Så der skal vi lige have et par stykker af dem. Så vil jeg lige opgradere dem hele vejen op, så vi kan lave det her batteri. Sådan. Så har vi fået lavet dem der. Og så kan vi lave det her batteri. Og prøv at se, hvor meget strøm det har. Det har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16 millioner. Så i stedet for 400.000, så har det plads til 16 millioner strøm. Så vi kan tage den der på, og så kan vi smide den der ind i. Og den kommer til at tage lang tid at lade op, vi kan se nede i bunden. Fordi vi får kun 10 RF per tick lige nu. Fordi de her maskiner, den er blevet ladet op. Den er også blevet ladet op. Så får vi, jeg ved ikke hvor meget vi får ind nu. 30, fordi den her den genererer 30 RF per tick. Okay, så nu kan vi flyve. Og når vi så har det her batteri i vores inventory, sådan, så vil den tage strøm herfra og putte ind i den her. Så når jeg flyver nu, så vil den her blive ved med at være fyldt op. Og så tager den strømmen hernede fra. Det skulle den da gerne. Det gør den måske ikke. Hvorfor gør den ikke det? Skal jeg ikke... skal jeg shift-klik, eller... Jeg ved ikke, hvorfor tager den ikke strømmen. Det kan være, I ved det. Skal jeg putte den derop? Nej. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke bruger det der. Emerald Infused Battery charges armor and inventory deactivated. Er den activated nu? Der står deactivated. Hvordan aktiverer jeg den? Er nogen, der ved, er nogen, der ved, hvordan jeg aktiverer den? Hvad er det for en mod? Det er fra... jeg ved ikke engang, hvad det er for en mod. Hvordan aktiverer jeg den? Jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Nå, jeg lader den op, så må jeg lige finde ud af det. Godt. Okay, jeg skulle bare shift-højreklik på... I stedet for shift-højreklik ud i luften, skal jeg rent faktisk shift-højreklik ned på en blok. Så nu er den activated, shift-højreklik deactivated. Så når den er activated, når den har strøm... Så når jeg flyver, så kan I se, nu tager den strømmen ud af, og nu brugte den det hele der, men så tager den strømmen ud af den, i stedet for ud af min jetpack. Det er rigtig cool, så skal vi bare lade den op. Nå, lad os prøve at se, om vi kan komme lidt videre med den her. Nu fik vi at lade det her stål, som I måske så. Vi har stålet her rundt om, jern og en osmium, så får vi en steel casing. Og her skal vi så have conductive iron, som er redstone og jern i en alloy smelter. Den lavede vi tidligere. Så skal vi have nogle iron furnaces. Det er bare almindelige furnaces med jern rundt om. Så det kan vi lige lave hurtigt. Sådan der. Okay. Og så burde vi kunne... Metallurgic infuser! Ja! Kan jeg så sætte den her ved siden af? Får den så strøm? Empty. Så er det vist noget med, at jeg skal bede den der om at skubbe strøm ud herover. Eller input. Kan den få den så strøm nu? Empty. 0 RF. Hvorfor får den ikke strøm? Skal den input? Jeg ved ikke, hvorfor den ikke får strøm. Det er nok fordi den der, den ikke har noget strøm. Prøv lige at vente. Så vi gør sådan her, og så vi tager den der ud. Putter den så noget strøm herover? Nej. Det ved jeg ikke, hvorfor den ikke gør. Sackmail skal vi ikke bruge lige nu. Lad os prøve at smide den der ned. Hvor kommer strømmen? Strømmen kommer ind derover. Okay, fordi i den her metallurgic infuser, der skulle vi jo lave... Vi skal lave en wind generator. Den her. Og der skal vi have osmium, det har vi. Og så skal vi bruge redstone og guld. Jeg har ikke ret meget redstone, men dem her skal vi bruge nogle stykker af. Og det er redstone og jern. Så hvis vi nu lige tager, hvis vi tager 16 af dem der, så spiser den det, der er lavet om til flydende redstone, og det kombinerer den sammen med det materiale, du har her, og så putter den det herover i.
Jeg bruger den al strøm. Vi har ikke så meget strøm. Men når vi nu får lavet dem her, så kan vi lave nogle windmills. Og de genererer passiv strøm. Det vil sige, at vi skal ikke gå og fodre dem hele tiden med charcoal eller lava eller et eller andet. Så en rigtig god første, første strømkilde. Så hvad skal vi ellers bruge? Vi skal bruge den derinde, så vi skal bruge en der. Og så skal vi lave... Vi skal faktisk også lave en redstone og en osmium, okay? Og så skal vi have 2, 3, 5 af dem her, skal vi lave i alt. Okay, så vi tager lige... det kom til at tage tid. Jeg klipper lige. Så er der blandt andet nogle flere ting. Lad os se, hvor langt vi kan komme nu. Vi mangler dem her. Dem skal vi bruge to af. De stacker ikke. Og så kan vi lave den her, og så har vi en wind generator. Lad os prøve at se, hvis vi stiller den... om bagved. Den vender forkert. Vi skal lave en wrench. Vi ser, er der min yndlingswrench herinde? Den hedder ikke en wrench, den hedder en hammer. Den her. En tin, tre jern. Det er min yndlingsdims. Så vi skal have en tin. Det tror jeg ikke. Hallo? Jeg ved ikke, hvad der skete der. En tin. Aluminium. Hvor er tin henne? Er det det der? Nej, det er sølv. Jeg ved ikke, hvordan tin ser ud. Osmium. Har vi ikke noget der? Okay. Så laver vi den. Hvor blev den af? Der. Crescent hammer. Sådan. Den kan vi nemlig bruge til at klikke på den her og få den til at dreje rundt. Så hvis vi nu gør... Prøv lige at vente. Fjerner lige den der, kan jeg så? Sådan. Og så sæt den her ind her. Og så vil den modtage... Hvis vi lige tager den her ud nu. Så modtager den... Prøv at se, hvor meget mere strøm den modtager her. Så hvis vi højklikker på den her, så genererer den i øjeblik 34 power. Og det er fordi, vi ikke er ret højt op i luften. Hvis du flytter den her højt op i luften, så vil den generere mere strøm. Jo højere op den kommer, jo mere strøm. Hvis du kommer helt op i toppen af verden, så er den næsten 100 RF per tick. Men hernede, når vi er, vil du generere den kun 34. Det her, det er, hvor meget den max kan output. Så, og det vil sige, lige nu, du står den bare og pumper strøm herind i. Så får den 30 fra den her. Og så får den 34 fra den her, så den her den modtager 65, så vi smider lige den der derinde i. Så det var i hvert fald rigtig godt at få lavet noget strøm. Jeg vil lige tømme mit inventory, og så tror jeg, vi skal kigge i questbogen, fordi vi har fået en masse quests. Og for øvrigt, den her, jeg vil lige vise jer den her ring her. Hver gang jeg er ved at have noget XP, så smider jeg ind i den her ring, og så smider jeg ringen tilbage her. Så nu har jeg 39 levels. Det er faktisk meget rart at have den. At du lige kan opbevare, indtil vi får lavet et andet sted, vi kan opbevare XP. Så jeg er tilbage lige om lidt. Jeg vil lige prøve at teste noget. For den anden ting, en god grund til at flytte den her wind generator, det er, at den står og laver suselyde. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det bliver lidt træls at høre på i længden. Så hvis vi lige tager de her ting her, det er alt det, jeg har minet nede fra Nether. Det skal altid alt sammen smeltes. Jeg tror, at hvis jeg smider det her ind i, sådan, og så vi sætter den her til, at det er min alloysmelter, den her. Vi sætter den til at pull på den der side, og så push på den her side herover. Kan jeg ikke det? Kan den ikke finde ud af det? Hvorfor kan den ikke finde ud af det? Er det fordi, den står på, alloys only? Den står på all smelting. Den står på alloys only, så kan den kun lave alloys, så kan den ikke smelte. Men nu tager den så tingene ud af den her kiste her. Det der kan den ikke smelte, og det der kan den ikke smelte. Se, nether coal, nether copper, det skal hedde nether til fornavn. Yes. Og så putter den det så herover bagefter. Og så kan jeg så tage det herfra. Jeg synes, jeg hørte den samme, det gør også. Og så kan vi smide det ind i her for at overdoble det. Eller jeg kan faktisk putte det ind i... et andet enrichment chamber eller et eller andet. Okay, men lad os lige smide de her ting fra os. Så det her, det kan vi lige putte derind, det skal vi ikke bruge lige nu. Og det her cobblestone her, det skal vi heller ikke bruge lige nu. Sådan, væk med det. Og væk med dem der. Så tænker jeg nemlig... Lad os lige sove. Så tænker jeg nemlig, at vi lige kan åbne de loot chests, vi har fået. Ikke loot bag, men loot chests. Hey, så vær stille. Skal vi løbe derover? Skal vi løbe derover? Jeg tror, vi skal løbe derover. Geronimo! Vi skal også level den her op, nemlig. Sådan. Og så kan vi afslutte med den her
tror jeg nok. Hallo, kom her. Jeg skal nyrte dig, til du dør af det. Og den her, den er så kraftfuld, at selvom jeg spam-klikker, så fungerer det alligevel. Og nu kommer der nye køer. Hvilken version spiller vi? 1.10.2, det står her. Version 1.10.2 af Minecraft. Okay. Lad os lige tjekke de her køer her, om det er noget, vi skal gemme, eller hvad det er. Eller om det er noget, vi skal myrde til døde. Emerald, Molten Emerald, det ved jeg ikke. Seared Stone, den kan vi godt modificere. Sådan. Nå, nu skal jeg lige tømme inventoryet igen. Okay, lad os prøve at kigge i questbogen sammen, fordi jeg har gjort en hel masse ting. Så hvis vi starter her, vi har også fået unlocked nogle flere ting. Så vi har fundet kobold og ardite i Nether, så den kan vi tage. Jeg glemte lige at claim den derovre. Claim, sådan. Det var det derinde. Herinde har vi fundet prosperity, det fandt jeg også nede i Nether. Det skal vi bruge til at gå i gang med at lave nogle af de ting, der er herinde. Så kan vi kigge på det her på et andet tidspunkt. Herinde har vi lavet en alloy smelter. Jeg har lavet en machine chassis, fordi det skulle vi bruge til at lave til nogle af de der maskiner. Så har vi lavet en sag mill. Vi har lavet en conductive bank, altså et batteri til at opbevare strømmen i. Vi har lavet basic capacitors, og vi har lavet en sterling generator. Okay, så er der blevet låst op for den her mechanism, fordi jeg lavede jo den der metallurgic infuser, som vi skulle bruge. Så den har vi lavet. Jeg har lavet de her enriched core, som vi skulle bruge. Og jeg har lavet de her de nummer 1 circuits. Og vi har lavet en wind turbine. Sådan. Hold da op. Okay. Lad os lige prøve at se, hvad vi får her. Okay. Growth crystal tier 2. Det er en tier 2 ultra rare reward. Den er vi glade for. Okay. Så får vi en witch charm. Det er ikke så fedt. En repair talisman. Ingen anelse om, hvad det er. Black og lotus, det er godt, hvis vi skal i gang med noget mana på et tidspunkt. Sten og træ, det er ikke så fedt. Giant chance cubes. Jeg ved ikke, om jeg tør åbne dem. Vi skal i hvert fald ikke gøre det her i den her verden. Måske når vi kommer til en anden verden. Hvis vi kommer til en mining world eller et eller andet på et tidspunkt. Okay, lad os se, hvad vi ellers får. Black lotus, mere mana. Nature core. Dem kan du plante. Jeg kan sætte en herhen for eksempel. Så vil den begynde at plante træer og blomster og græs og sådan noget rundt om. Problemet er bare, at du kan ikke fjerne den igen. Altså, du kan ikke mine den væk igen. Så. En Wither Skeleton Charm, den er måske okay. En Slime Charm. Rod of the Shifting Crust. Er det, hvad jeg tror, det er? Okay, lad os lige åbne den sidste. Så skal vi se. Og en Diamond Furnace. Nice. Okay, Diamond Furnace, den er fed nok. Fordi det er bare en hurtig furnace. Nu har vi jo godt nok den her. Som også er hurtig. Men den, i stedet for de her. What? Hvad? Hallo? Den var det her. Jeg havde den ikke i hånden. okay. Hvis det er bare den der. Der. Okay, jeg skal lige teste noget, om det her, det er, hvad jeg tror, det er. Hvis jeg nu tager det her, og så bruger den her Rod of Shifting Crust, og så højreklikker på den der, og så højreklikker på dem der. Hvordan er det? Er det omvendt? Og nu skal jeg lige passe lidt på, at vi ikke... det er noget med, at man kan bruge den til, at... Oak wood planks. Så hvis jeg nu gør sådan her, kan jeg så... Hvordan... Shift-højklik på de der. Jeg forstår ikke, hvordan jeg kan lave tingene om. Skal jeg så venstre-klik, højre-klik? Nej, nu lavede jeg det om til det der. Det kan være, der er nogen, der kan fortælle mig, hvordan jeg bruger den her. Fordi det ved jeg ikke. Men det er noget med, at du kan bruge den til at lave en ting om til noget andet. Eller kan jeg højreklik herover? Jeg tør ikke højreklik på noget her. Nå, men vi fandt en masse ting i dag. Vi fik gjort noget ting. Vi fik strøm op. Vi kom til Nether. Hvad er du? Molten Steel? Den kunne jeg godt have brugt for et stykke tid siden. Men ja, det var det for i dag. Jeg vil sige tusind mange tak, fordi I kiggede med. Hvis I kunne lide videoen, så ved I, hvad I kan gøre. Der hænger noget træ deroppe. Godt. Og så på et tidspunkt skal vi også over have tjekket den ø derovre bag ved mig. Men det må vi kigge på. Vi skal også have lavet en mob farm her et eller andet sted. Det gør vi måske næste gang. Så pas rigtig godt på jer selv. Vi ses næste gang. Hej hej. Hov, jeg kan flyve. Det er rigtigt. Whee!